For at fremkalde røggenbilleder direkte i Densysuite, åbner du Mediecenteret. Densysuite kan håndtere både interorale billeder og panoramabilleder. Her vises fremkaldelsen med Planmegas sensorsystem. Klik på ikonet for interoral eksponering. Så snart røntgenapparatet eksponerer, går fremkaldelsen i gang. Klik OK. Her har du mulighed for at navngive røntgenbilledet, eller bare klik OK, som vi gør her. Det fremkaldte røntgenbillede åbner automatisk for Mediecenteret. Her er der adskillige muligheder for at redigere billederne. Klik på pilen her, og redigeringsboksen kommer frem, hvor mulighederne fremgår. For at ændre lys og kontrast, kan du enten anvende værktøjet her i boksen, eller også kan du anvende musen. Skal du forstørre lokalt, kan du bruge lupen i softwaren. Du kan let maksimere billedet for lettere at kunne se detaljer på billederne. Alt er integreret i samme brugerflade uden brug af fabrikantens software. Filer og røntgenbilleder kan let tilknyttes en journallinje, bare ved at trække dem ned til den aktuelle linje. En rød prik fremkommer ud fra journallinjen. Se de tilknyttede billeder ved at klikke på den røde prik. Vil du høre nærmere om Dental Suite X-ray, så kontakt Dental Suite supporten